Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Ja, velkommen til Smil TV og en ny udgave af program Øms Hjørne. Som man måske kan se, så har jeg fået fornemt besøg i dag, fordi jeg har fået besøg af en af dem, der som faktisk har været med i Voice Junior. Godt nok ikke i år, men sidste år. Og det er jo dig, Nicoline. Velkommen til. Tak. Og du var jo med som sangerinde der i det program. Hvordan var det? Det var rigtig fedt. Jeg var sådan lidt nervøs i starten, men det gik rigtig godt. Det var rigtig fedt. Er det så noget, du drømmer om at blive sangerinde, når du bliver voksen? Ja, nogle gange skal man lidt og tænke over, at man gerne vil blive en sangerinde og sådan. Eller er der andre ting, du hellere vil lave, når du engang bliver voksen? Ja, jeg kunne godt tænke mig at blive danser måske, eller sådan. Ja. Eller kombinere de to ting. Mm. Det kunne man jo også med både synge og danse. Det kan jeg det, der også. Ja. Altså, så er musical-agtigt. Ja. Der er mange ting til at tænke til der. Ja. Men hvordan var det egentlig at være med i det der program? Det var virkelig sjovt og fedt, og man fik en masse nye venner derovre. Ja. Og det var bare sådan, man hyggede sig rigtig meget. Og så, men nu går du så stadigvæk i skole, jo. Du er jo ikke så gammel, så du går stadigvæk i skole. Hvordan er det gået i skole? Er det godt? Ja, det går rigtig fint. Nogle gange bliver man lige spurgt om, hvordan var det at være med vores junior? Sådan, og ja, det går i hvert fald også rigtig godt op i skolen. Ja? Ja. Er der mange, der er stolte af dig på skolen? Ja, sådan, det kan man godt sige. Der er mange, der sådan, godt nogle gange sådan, kunne lide at sige på, du er virkelig god i vores junior, eller sådan. Så, ja. Nu ved jeg, at du ikke har prøvet at optræde for handicappet endnu, men var det noget, du måske kunne tænke dig at prøve en gang? Ja, det kunne være rigtig godt. Det ville være rigtig fedt. Hvad tror du så vil være den største forskel på at optræde for handicappet og de såkaldte normale? Jeg tror ikke, der vil være nogen forskel. Nej? Nej. Jeg tror det ikke? Nej. Så kunne jeg godt tænke mig at høre noget helt andet. Det er, hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Nu ved jeg, at du går i skole, og du var jo med i det der program der, men hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Er det at synge, eller hvad, når du er fri? Jeg synger nogle gange, og jeg danser, og så går jeg til fodbold. Mm. Det er sådan det, du laver i din fritid? Ja, og så nogle gange så sidder man derhjemme og tegner og sådan. Ja? Ja. Og så her det sidste, det er nok meget svært at svare på, men hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Så ville jeg nok ønske mig at kunne leve af musik og bare have musik ved mig hele tiden. Og med det vil jeg bare sige tak, fordi du havde tid og lyst til at lige give forbi. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.